Jeg skal lige have dit navn igen. Ja, det er Thomsen. Det er en gang til. Thomsen. Thomsen? Ja. Og du kommer en søndag for skatbetalt penge. Er det korrekt? Hvorfor? Du kommer en søndag. Ja. For skatbetalt penge. Nej, nej. Du kommer helt frivilligt. Ja. Fra dommerkontoret. Det er bare en brev, du skal have ud, du får. Jamen, en søndag? Ja. Og du kommer frivilligt? Kan du ikke lige åbne? Nej, hvem har bestilt dig? Hvad? Hvem har bestilt dig? Kan du ikke lige åbne? Nej, hvem har bestilt dig? Jeg skal lige spørge, hvem har bestilt dig? Jeg skal lige, kan du ikke lige åbne? Jeg beder dig om lige at svare mig pænt tilbage. Hvem har bestilt dig? Hvad hedder vedkommende, der bestilt dig til at komme en søndag frivilligt og genere mig? Det står der i loven, jeg skal. Det står der i loven, du skal. Og så skal du gøre det frivilligt. Marianne Prytz. Nej, det er ikke mig. I nummer 24, skulle hun bruge. Jamen, jeg hedder ikke det, hvad du siger der. Hvad? Jeg hedder ikke, hvad du siger der. Du bliver nødt til at oplyse mig det navn. Det, der har bedt dig om at komme herud. Og hvad hedder det? Du skal fortælle mig dit fulde navn. Jeg hedder Thomas Thomsen, og jeg kommer fra retten i Holstebro. Og du kommer herud frivilligt? Ja. Og hvilken funktion har du i retten? Jeg er stævningsmand. Du er stævningsmand? Ja. Hold da op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tør ikke at åbne døren, fordi hver gang jeg åbner døren, så bliver jeg fysisk overfaldet af staten. Jamen, du kræver da, at jeg åbner min dør. Jamen, ja. Og hvad er det for en lovgivning? Hvad er det for en paragraf, det gør, at du søndag kan komme her? Hvad er det for en paragraf, du skal læse? Du skal give mig den jura-paragraf. Hvad hedder den paragraf? Du kan få loven at se. Nej, det går ikke, det der. Du må, ved du hvad du gør? Du ringer til Rasmus Paludan, som er min forsvarer. Hedder du Marianne Prytz? Nej. Hvad hedder du så? Det vil jeg ikke oplyse dig om, men... Ikke? Du ringer til min advokat. Hallo? Hvad siger du? Der kommer politiet til dig i morgen. Så du truer mig simpelthen? Hvorfor? Du truer mig? Nej. Jo, du siger lige, at nu, hvis jeg ikke åbner døren, så kommer politiet i morgen. Så skal jeg aflevere det til politiet, så kommer de. Hvad bilder du dig ind? Hvorfor? Hvad bilder du dig ind? Jeg bilder mig ikke ind. Det er simpelthen så kriminelt, hvad I laver, men... Nej, så prøver du det. Hedder du Marianne Prytz? Nej, det gør jeg ikke. Jeg hedder Prysse. Nå, Prysse? Ja. Det er noget med, at du har... Har du ikke... Hvem har bestilt dig? Anke en sag til landsretten. Jo. Ja, og det er den, jeg kommer og giver dig, hvornår du skal derned. Jamen for helvede, men altså, jeg har bedt om udsættelse. Jamen det... Jeg har bedt om udsættelse. Jamen jeg ved ikke, hvad der står i brevet, men det... Jeg har bedt om udsættelse. Hvad er det for... Er det Heinze, dommer, det beder dig om det her? Ja, det er dommerkontoret, ja. Og hvis jeg ikke... Hvad skal jeg gøre her? Jamen, du skal bare... Jeg modtager den ikke, fordi jeg kan ikke... Ved du hvad, jeg har så mange sager uafhængig klagenævn, ikke også? Og ved politiet, jeg er i gang med at skrive en hel masse anmeldelse, blandt andet på Heinze her. Jamen, han bliver politianmeldt. Og så, fordi han er inhabil. Jeg snakker om frimur, og han vil... Jeg ved slet ikke, hvad... Nej, men du ved slet ikke, hvad det handler om, men du bliver nødt til... Så må politiet komme her i morgen, og så yde vold på mig. Jeg kan ikke... Ved du hvad, I har skadet mig så meget, ikke også? Og jeg er i gang med en hel masse politianmeldelse, og alt lige skal jo ligesom afklares, før jeg kan komme i landsretten. Jamen, jeg ved... Jeg kender slet ingenting. Jamen, det bliver du da nødt til at sætte dig ind i. Nej. Nå. Nej, for jeg skal bare aflevere. Nej, du skal sætte dig ind i, hvad du laver. Nej. Det er korrupt, det her. Det er jo, det er det, kære dig. Ikke også? Nu må du stoppe, og nu må du gå, og så må du jo så helt kalde politiet, men, så de kan komme og lave flere rygskader på mig. Ja, men ja. Du kan være sikker på, at jeg... Ved du hvad? Det er rent, du er med i det her, og du bliver også politianmeldt nu. Okay? Ja, jeg lægger det her.
Nej, du lægger ikke det nogen steder. Jo. Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Jeg vil ikke modtage det. Nej, men så skriver jeg bare, at jeg har snakket med godt, dig. Godt, og du kan sige til Heinsen, at jeg skal ikke sige. Du bliver nødt til at skrive, at han bliver politianmeldt. Og det her, det bliver sendt til politiet nu. Ja, det synes jeg også. Godt, farvel.